dårlig kompagni. Det er vi gået kun fordi vi to til sammen dækker alle krav hos manden. Kravene stiger dag for dag, men ære kan de få, hvad de vil have. Det som jeg mangler har den anden masser af. Hvis de holder af at have noget mellem hænderne, når de kan bide dem fast i med tænderne, hver to som det her, skal de have lamsteg, så er det der. Hos mig er det nylon, der omslutter ynderne, så hvis de ikke hører helt til begynderne, hver sko, så er det her, skal de have svendebrev, så er det der. Bare kom til os, vi ordner alt, hver for sig. Halt om halt. Ring på Vassan 70 50. Vi skal sku nok stille alle tilfreds. Hos mig får vi det lidt bastante og grovere. Jeg tager mig af det pikante og sjovere. Hver sko, hvad vil de have? Programmet det skifter hver eneste dag. Ja, nu må de ikke tro, at vi kun er et sengekompagni. De kan få mere i vores firma end hos Irma. Jeg kan servere ved et bord. Jeg kan gå tur med storebror. Og vi er begge to eksperter på kontor. Hvis chefen er bange for revisoren og sagføren og gerne vil have dem smidt langt ud af bagdøren, hver sko, så det her. Skal de have ekstra hjælp, så det der. Ja, jeg er specialist i diktat efter lukketid, så hvis de synes om lidt leje med dukketid, hver sko, så det her. Hvad vi skal lege er efter begær. Der kan de se, vi ordner alt, som vi før har fortalt. Vi er kontor og skole on. Jeg holder orden. Jeg holder hånd. Med hensyn til gasjen er vi til at tale med. Men det er nettokontakt. Han gale med. Hver sko, glem ikke at. Udgift til driften er fritaget for skat. Med Osen til Paris. Ja, de tager afsted i tusindvis. Pakket i Osens limousiner som sardiner. Vi har vores eget turistbyrå for dem, som vil rejse to og to, og som kan lide at se lidt nyt i fred og ro. Er de af den type, der ser på stakaterne og vil have campingplads midt i karpaterne? Hver sko, så det her. Vil de til Sydfrankrig, så er det der. Hvis de tager mig med i deres nye Mercedes og spørger mig på vejen, hvordan og hvorledes. Hver sko, det er ingenting. Den klarer jeg i et hårnålesving. Vores byrå, det ordner alt. Stort og småt, bredt og smalt. Uden for døren står folk i kø. Alle vil ned til Neapel og dø. Hvis de skulle have lyst til personligt at dømme, om vi to kan indfri deres særligste drømme, så hver sko, retten er sat. Dommen den falder klokken 4 i nat.